Goddag, de er vist en lille en. Ha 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 ha. De har brug for en forstørrelse eller noget stærkt. Hej, kender du nogen, der ved noget om det her? De er et meget hårdt stof, Herman. Har de gået længe? Det er snart nat. Har de set Merkur på himlen hele aftenen? Jeg har forsøgt at komme i kontakt med dem. Nu skal jeg også til at gå. Tak for hjælpen. Det, som er for neden, er lig med det, som er for oven. Og det, som er for oven, er lig med det, som er for neden. Jeg har det som om, jeg mangler noget. Som om jeg, når jeg endelig finder hjem, vil opdage, at der slet ikke står noget hus, Og ligesom alt træder frem ud af enheden under meditation over enheden, således bliver alting født i en tillempelse til enheden. Enheden flyder gennem dem, Herman. Jeg er også født, ja. Det føles som om, jeg lige er kommet ud af smedens ovn, og at jeg nu skal bankes ind i noget evigt. Men jeg har et vigtigt ærne. Jeg må finde det, jeg mangler. Hej hej. Dit spidsfindige kræ, hvad laver du her? Nu skal jeg lære dig en ting eller to om livet. Ser du den skønhed derovre er jo helt, ja fuldstændig, Ja, det kan jeg jo selvfølgelig godt se. måske et kys? Jeg er bare okay. Jeg ser an. Kom nu her mand, du spidser jo helt til. Så skal jeg lære dig en ting eller to osv. Det er jo vigtigt at vide ting om kvindekroppen og om Riz. Jeg kan lære dig om Riz. Hvordan man rizzer og den slags. Så lad det gå. Okay, hej med dig. Mine brædder flyder over i den mørke nat. På bunden af hver kiste finder du en skat. Giv mig 3, og du får 2 igen. Kom og se mig an, lille ven. Hold da op. Du er vist en frisk pige. Men sådan er livet vel også. Du kan gøre lige hvad du vil. Prøv at spørge hende. Hvilke ting er gratis? De fleste. Ja, sådan. Rigtig flot, Herman. Nu har du opmærksomheden. Et par simple, helt enkle skridt nu. Så kan du måske få lov. Kan jeg så få lov? Ja, mest bestemt. Hun er fuldstændig opslugt. Og se de former. Hun er en pragt. Et rigtig frækt eksemplar. Spørg igen. Hvordan laver man gul? Kan man bruge himlen til er 4-5 alkohol meget? Er en variabel nok? Ha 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 ha. Dit skvat. Det er ikke godt. Riz, nej. Helt til grin. Åh nej, jeg prøver igen. Jeg vil så gerne stille ting på dine hylder. Ja, sådan. Det virker. Du gør mine øjne helt blå. Solstrålepige, skin på verden. Sådan, ja. Din liderbuks. Åh nej. Åh nej.
Kan du mærke, hvor det brænder, min dreng? Min stive krop løsner sig. Jeg er sikker, vi er tæt på. Jeg kan intet se her. Hvor er mit syn blevet af? Her virker farligt. Ja, du har ret. Besynderligt. Jeg kan da heller ikke se noget. Så lyt i stedet, min dreng. Lyt. Hør, det kalder. Vi vandrer igennem tågerne imod de yderste grænser. Mærk. En ild løber rundt i min krop. Den løber fra tåen til hjertet og ud i fingrene. Dine hænder er helt kolde og klamme her. Er du ok? Løb med, min dreng. Du må da kunne mærke ilden, der løber fra dine tæer. Ikke hold dig tilbage. I dag skal vi alle lege med. Vi løber igennem ilden imod de inderste grænser. Djævle! I er begge djævle. Hør, hvordan ilden pulserer gennem årene, som antændt stearin. Kan du ikke mærke bevægelsen? Bevægelsen i dine fødder? Vi har alle noget stort til gode. Vent at se. Lad os danse.